Julius kaster op til Albert, den hurtige Julius. Afleveringer. Ja, kom igen. Kom, der er sin mand, der er sin mand. Kom op og mød den i stedet for Andreas. Op og mød den. Svært at spille dig deroppe, ikke? Helt frem til. Sådan, Dennis. Kom, dæk op. Godt, Lukas. Efter den, Lukas. Det er dig. Hvad så, Albert? Godt, Albert. Kom igen, det var godt, Gedi. Bliv derop, venner. Bliv derop. Vil du sige noget til mig?